Sidste år skabte aarhusianske virksomheder næsten 2.000 nye arbejdspladser. Det er imponerende. Vi er stadig ikke ude af krisen. Vi har længe været det område i Danmark med den højeste vækst. Byen vokser, og der bliver bygget som aldrig før. Aarhus Ø begynder at tage form, og der er kraner overalt. Jeg selv AGF er begyndt at vinde kampe. Der er meget, vi gør rigtigt i Aarhus. Det kan vi godt være stolte af. Men der er stadig mennesker, som mærker krisen. Mange har mistet deres arbejde. Mange af byens unge har endnu ikke fået chancen på arbejdsmarkedet. Så jeg tænker, det går godt for Aarhus, men det kan gå endnu bedre. Vi skal sikre arbejdspladser, lærepladser, uddannelse og videreuddannelse. Vi skal ikke slå op i banen, men holde fast. Aarhus er en stærk by, og vi skal ture og blive ved med at se fremad, så vi fortsat kan skabe nye arbejdspladser til aarhusianerne, nye muligheder for virksomhederne og en chance til dem, der har brug for en ny begyndelse. Jeg mener, at udfordringer bedst løses i fællesskab, igennem stærke visioner og konkret handling.